Velkommen til Virksomhedsøkonomi B online på Niels Brock. Mit navn er Niels, og jeg skal undervise jer, eller rettere, I skal undervise jer selv, her i de næste 14 uger. Jeg har undervist i mange år. Jeg har også været chef og budgetansvarlig. Jeg har også haft min egen virksomhed. Jeg har skrevet for Børsen i nogle årrække og også skrevet for en række internationale magasiner. Så jeg har prøvet lidt af hver. Jeg vil i denne her video, som er den første af 4, sige lidt om, hvad der skal til for, at du kan få et succesfuldt forløb. Og lad mig starte med at sige, at det allervigtigste, det er, at du ikke venter med at gå i gang. Jeg ser desværre alt for ofte, at der er nogen, der ligesom ikke rigtig kommer i gang i begyndelsen, og ligesom udsætter, og lige pludselig er det for sent. Og det er super ærgerligt, fordi du får kun det her tilbud én gang. Derfor har jeg lagt en plan for, hvad vi cirka skal igennem hver uge, og den opfordrer jeg dig stærkt til at følge. Den finder du på det, der hedder Mit Niels Brock, og der er en anden video, hvor jeg siger lidt mere om den. Det er også der, hvor du skal aflevere obligatoriske opgaver. Dem er der en række af. De obligatoriske opgaver i det her fag, det er tidligere eksamenssæt, og dermed er det også en træning i den skriftlige eksamen, fordi faktisk så ligner de her eksamenssæt utrolig meget hinanden. Den eneste forskel er reelt, at man har forskellige cases, altså forskellige virksomheder som cases fra gang til gang. Så hvis man med en vis succes har lavet de her 6 eksamenssæt, de tager meget lang tid, lige de første man laver, men så opdager I hurtigt, at de bliver nemmere og hurtigere at lave, så kan det ikke gå galt. Og det er jo sådan, at for at bestå, skal man blot have 2 i gennemsnit af den mundtlige og den skriftlige eksamen. Udover de her obligatoriske eksamenssæt, skal I også lave noget, der hedder problemløsningsorienterede opgaver. Dem vender vi tilbage til, når vi er kommet i gang. Det er det, man kalder PBL'er. Og endelig, så er der hver uge en quiz, altså en multiple choice, som I skal lave. Den finder I så inde på det, der hedder Teams. Og der er sat afleveringsdato på osv. Og dem skal I altså meget gerne lave. Dels for at træne jer selv, men også så jeg kan følge lidt med i, hvor er det, at problemerne er, således jeg kan tilrettelægge forløbet, så det giver mest udbytte for dig. Det er også på Teams, som der altså er en separat video om, og som det sikkert nogle af jer allerede kender. Så det er også der, hvor I skal kontakte mig, og jeg står i princippet til rådighed 24/7. Jeg prøver altid at vende tilbage ASAP, as soon as possible. Og jeg har også Teams installeret på min telefon. Det er ikke fordi, jeg ikke har et socialt liv ved siden af det her. Det har jeg. Men nogle gange så kan et problem klares simpelthen bare ved at skrive nogle enkelte beskeder frem og tilbage. Og det er jo vigtigt, fordi jeg ved godt, at det er meget forskelligt, hvilke tidspunkter og hvilke dage I vælger at sidde og arbejde med faget. Og i forbindelse med arbejdet med faget er her nogle tommelfingerregler for, hvordan I skal gøre for at få et succesfuldt forløb. For det første, I skal læse bogen. Det kan godt være, at det virker som, nå ja, selvfølgelig skal vi det, Niels. Men det er sådan, at nogle gange oplever jeg nogen, som kun ser de videoer. Jeg har lavet nogle videoer til hver kapitel, som man også finder inde på Teams. Som ser videoerne, og så går de i gang med at lave de her opgaver, jeg foreslår, sådan pø om pø, og tænker, det er godt nok. Det er det ikke. Det er vigtigt, at man læser
bogen, og at man læser det på den måde, som man skal læse, når man læser noget fagligt. Altså ikke ligesom når vi læser, det gør jeg også selv, når vi læser sms'er, eller måske en avisartikel, eller sådan noget, fordi så går det sådan lidt stærkt. Her skal man altså være forberedt på, at det tager noget tid. Og igen, jeg ved godt, det er et online forløb, og jeg ved godt, det stiller nogle andre og større krav til ens selvdisciplin. Men igen, please, for din egen skyld, prøv at følge den pensumplan, jeg har lagt, som du kan se inde på Mit Nielsbrok. Altså så vil jeg sige, det gør ikke noget, du er foran, men du skal altså helst ikke komme for langt bagud. Så læs, løs opgaver, både dem, jeg foreslår, man øver sig i, selvfølgelig de obligatoriske, når de kommer, og quizzerne, som man finder inde på Teams. Og så se de her videoer som et supplement, så tror jeg, at det nok skal gå for jer alle sammen. Jeg vil ikke sige mere her, men vi tales jo ved, andet end at for at få adgang til resten af pensumplanen på Mit Nielsbrok, så skal du altså sætte hak inde på Mit Nielsbrok, ud fra at du har set denne og de 3 andre videoer, samt læst den tekst, som også står i velkomstafsnittet. Dermed har du også påtaget dig ansvaret for, at du er klar over spillereglerne. I det øjeblik, du sætter det hak, så får du adgang til resten af pensummet i de 14 uger, som vi nu er sammen. Eksamen, jeg kender ikke den mundtlige eksamen, den får man først besked måske en måned før, at den bliver afholdt. Den skriftlige, det er i december måned, når det er et efterårshold, og det er i maj måned, lige i begyndelsen af de 2 måneder, når det er et forårshold. Jeg gør, hvad jeg kan for at få dato for mundtlige eksamener så hurtigt som muligt, men der er nogle spilleregler, som ministeriet har lavet, som gør, at man ikke kan oplyse dem på et tidligt tidspunkt. Det ville jo ellers være rart. Jeg ved, der er mange af jer, der har arbejdet og så videre. Så til sidst, inde på SysTime, er der ligesom et kapitel, forår, vi skal kalde det, før det egentlige pensum, altså kapitel 1. Det synes jeg, du skulle tage og læse. Der står en hel masse om, hvordan eksamen forløber. Der er også eksempel på en mundtlig eksamen, som man kan se i en video. Og der står også mere om, hvad de faglige krav, hvad vil det sige at skrive og læse fagligt osv. i det her fag. Så det vil jeg stærkt opfordre dig til at læse. Det er ikke noget, vi bruger en masse tid på at gennemgå, for det gør vi ikke. Vi gennemgår kapitel 1-23, det er det, der er pensum. Så det er lidt op til dig selv at få læst det, der ligger før. Glæder mig til at se dig til det første webinar på Teams.